du. Hej så. Hej, min dreng. Det er sørme fed musik, hva'? Kan du ikke lige skrue ned for den radio? Det er altså ikke nogen radio. Hvad? Jeg siger, det er ikke nogen radio, det er en tuner. Nå ja, selvfølgelig er det en tuner. Det ved jeg godt. Det er en fed tuner. Kan du ikke lige skrue ned for den? Jeg vil godt snakke lidt med dig. Men man kan altså ikke skrue ned for en tuner. Hvad? Nej, det er en receiver, du mener. Men... Nå, ja, hvor dum kan man være? En receiver, mener jeg. Kan du ikke lige skrue ned for den receiver? Jo, men jeg har ikke nogen receiver. Jeg har den der tuner, så har jeg en effektforstærker og en kontrolforstærker. Sluk for den helvedes maskine! Nå ja, du må endelig ikke misforstå mig, vel? Det er jo ikke, fordi du ikke må jeg mener, jeg kan godt lide det, du hører. Det er fed musik. Ja, netop, du. Det er fed musik, du. Men som sagt, så vil jeg godt lige... siger du, min dreng, du er jo snart en ung mand. Og ja, altså, din mor synes... Eller altså, vi synes begge to. Og det synes jeg også. Det er på tide, at vi to fik os en snak. Du er sådan en snak. En snak? Ja, netop sådan en mand til mand, ikke? Vi skal have sådan en fed snak, du. Vi skal snakke lidt om Du ved nok, ikke? Jeg ved hvad? Ja, selvom du synes, jeg er en oldsag, så har jeg da selv, da jeg var i din alder. Du skulle bare vide, du Så når Christina kommer her og besøger dig, så kan du tro, Christina, hvorfor nævner du hende? Ja, fordi jeg har der øjne i hovedet. Din gamle far kan da godt se noget, eller... Jeg mener, jeg forstår dig godt. Christina, hun er virkelig... Hun er virkelig intelligent. Jamen, altså, far, hvad er det, du vil sige? Hvad er der med Christina? Det behøver jeg vist ikke fortælle dig, hva'? Hun forlod dit værelse 2:30 i nat. Nå, ja, det var fordi vi hackede, så går tiden jo. Hackede? Ja, det forstår du ikke, far, men det hedder altså hacke, når man... Ja, tak. Behøver ikke gå i detaljer. Jeg forstår udmærket, hvad at hacke er for noget. Nå, gør du det? Ja, jeg har da selv været ung en gang. Selvom vi brugte nogle andre ord, så forstår jeg da udmærket, hvad der sker, når en ung mand og en ung pige får lyst til at hacke. Nå, ja. Nå, jamen, så kender du også følelsen, når maskinen rigtig kører, ikke? Ja, må ikke, du. Må ikke. Ja, og man glemmer hele tiden, når man ligger og leger med musen. Med musen? Ja. Nå! Ja, du kan tro, jeg kender det, du. Ja, og det er netop det, jeg godt vil snakke lidt med dig om, forstår du. Det er jo ikke helt uden problemer, det der med pigerne. Nej, det har du ret i. Ja, i nat, der fik vi også nogle problemer med Christinas software. Hendes software? Ja, der var et eller andet galt med filhåndteringen. Nå! Du kunne ikke håndtere hendes fil? Nej. Hendes fil? Nej. Og jeg kan ikke forstå det, fordi hendes brugerflade er sådan set god nok, jo. Ja. Christinas brugerflade er der bestemt ikke noget galt med. Det har jeg bemærket. Nej, den er flot. Hun har en grafisk brugerflade. Meget grafisk, ja. Nå, men i går var der altså noget galt med funktionstasterne, så jeg var nødt til at gå ind i hendes DOS. Så hvad fandt hun sig i det? Ja, hun bad mig selv om det. Christina? Ja. Den søde pige. Det bad hun dig om at gå ind i hendes DOS? Ja. Jamen, det er fordi, hun kan ikke lide at gøre det selv, så... Men i går kunne jeg ikke finde ud af det, fordi markøren opførte sig så underligt. Det gør den nogle gange, min dreng. Det skal du ikke tage så tungt. Det eneste, jeg bare gerne vil høre, det er, om I sørger for at beskytte jer. Ja. Ja, vi bruger altid backup. Backup? Ja. Backup?
Jeg forstår dig backup, det er, når man... Ja, tak. Jeg kan godt regne ud, hvad backup er for noget. Det er bestemt ikke særlig sikkert. Nej, det beskytter jo ikke mod virus og sådan noget, men... Det giver en følelse af sikkerhed, det gør det. Nå. Og det gør I altså, når I, du ved, hacker. Ja, netop, ja. Sådan cirka hver 10. minut. Hver 10. minut? Ja, jeg ved det godt. Christina synes også, jeg overdriver lidt. Jeg må ikke. Jamen, det er fordi, nogle gange så lukker den ned og går helt i sort, jo. Ja, det kan jeg sgu da godt forstå, mand. Hver 10. minut, ja. Jeg har da aldrig nogensinde hørt den af, altså. Ja, hallo? Ja, hej Christina. Nej, overhovedet ikke. Jeg står lige og snakker med far. Ja, han er meget interesseret i at hacke. Nej. Ja, Christina spørger, om du vil være med i aften? Det der ved Gud i himlen, jeg ikke vil. Hvad siger du? Skal du have en lille? Hvad? Nå, så er det en lille bærbar en, og det glæder jeg mig til. Hvad er det, du står og siger? Far, hvad er der med Skal dig? Christina have en lille? Ja, det siger hun. Sammen med dig? Ja, det ved jeg da ikke, men vi kommer meget ned på den nye café. Der er vi 20-30 stykker om det samtidig. Ja.